Eva og Fredes matematiktime skal du lære at bevise renteformlen. Og den, vi ser herovre, kender fra matematiktimerne. Det betyder, at når man har en startkapital, som man gerne vil have en rente på. Og renten, det står som regel i en procent, som hedder 0, et eller andet. Derfor sætter vi et tal foran, for at den bliver lagt oven i tallet. Og så siger vi ente for at finde den i et eller andet antal terminer. Og når vi så ganger de to tal, så får vi den afsluttende kapital. Hvis man nu bare gerne vil have den for en termin, så kan man også vælge at flytte op på den her måde. Hvor man ser, at man ligesom ganger med det her 0, et eller andet tal, og lægger det oven i her. Ja, og det er det samme. Ja, det er det samme. Ja, det er det samme. Men hvis man så gerne vil have lidt flere terminer, så det her er ligesom gange en termin. Så kan man vælge at sige gange en termin mere, eller gange en termin mere. Og det kan man egentlig blive ved med, så mange gange man har lyst til. Og det er derfor, man har en... Yes. Altså, for at gøre det specielt. Yes. Så vil vi gerne isolere startkapitalen i renteformen. Det gør man så ved, at her står der jo gange. Så vi vil gerne have det her over på den anden side, og derfor siger vi k divideret på det, der står her. Og så får vi startkapitalen. Yes. Og så vil vi gerne isolere R. Og R, det er jo så, det der er renten. Og for at gøre det, så dividerer det først med startkapitalen på den her side, og på den her. Og så står det her alene, som der står her. Og når vi så gerne vil have M'et her med, så tager vi den endelige rod af det, der står over på venstre side. Fordi det er det modsatte. 1 plus R. Ja, fordi det modsatte af N heroppe, det er at tage den endelige. Så kan vi også bruge R på den måde. Og sidst så vil vi gerne isolere N. Det gør vi først. Og dividerer kapitalen, startkapital igen, og på den væk på den anden side. Og herefter tager vi logaritmen af kapitalen divideret med startkapitalen. Og så samtidig tager vi n gange med logaritmen af n plus r. Og det gør vi for at få n ned, så det ikke står deroppe i med. Og når vi så har de to ting, så står der gange her. Så derfor så står der det her over på den anden side. Ved at dividere det, der står her, med det, der